Hej og velkommen til 9. B's afgangsband. Jeg hedder Hola for det. Godt. Vi har et quizshow i aften, og selvfølgelig så må jeg til at hvad hele showet går ud på. Men vi starter med noget rigtig fedt, og jeg vil godt lige have alle sammen i hele salen til at rejse op. Alle sammen. Og vi skal jo danse en rigtig blød dans. Og hvad er det for en dans, vi skal danse? Vi skal danse kyllingdans, så vi vil have. Vi skal ikke danse med, og vi skal lige have luftet op på scenen. Jeg er en meget velklædt og flot person. Vi kommer her. Giv mig noget, mand. Show, hvor det er lærerige elever, der danser. Vi er jeres værter i dag, det er Sexy Connie, og jeg er den ældste Johnny. Danskonkurrencen kommer til at foregå på følgende måde. Vi har taget 8 af vores yndlingslærer, så vi dem op i 4 hold, og de skal så skiftevis komme op på scenen og danse. Og de 4 stiler, der er Maryland's Jumpstyle, Hip-Hop og Ballet. Før lærerne begynder at danse, viser vi en video, som er udført af professionelle, så de kan få en idé om, hvordan der skal danse. Og den første stil der er Maryland's. Maryland's. Hold da op.